Hej og velkommen til vores guide til forældre og førstegangsdeltagere. Den her guide den viser jer, hvordan I laver billetkøb, I laver gruppevalg og hvordan I laver pladsvalg til NPF 2016. Så det første trin, da vi skal købe en billet. Gå ind på NPF's billetsalgssystem, hvor I kan vælge, hvor mange billetter I ønsker at købe i et hug. Og I kan lave en masse tilkøb samtidig, hvis I har lyst til det. En af de mest populære tilkøb, det er for eksempel forplejning. I kan også lave de her tilkøb senere, der er en tilkøbsshop oppe i toppen af siden. Men nu har jeg valgt for eksempel forplejning til 2 billetter nu ud af de 3, og nu skal de indtastes en masse stamoplysninger på mig, sådan så jeg kan få mine billetter. Jeg har lige speedet videoen lidt op, sådan så I skal sidde og kede jer med, at jeg sidder og indtaster en masse. Godt, vi accepterer handelsbetingelserne, går til betaling, og så skal det indtastes et kreditkort. Det her det er bare et testkort, som kun virker i vores testsystem her. Og vi kan se, at jeg har fået en ordrebekræftelse, og så burde jeg også have fået en mail. Og i den mail, der ligger vores billet. Så vi kan se, at der er kommet en mail med en kvittering. Den er ikke så interessant i forhold til det, men det mest fantastiske er vores billet. Den skal downloades, og vi kan se, at den er her. Over til højre, der kan I se, at der er en kode, og det er billetkoden. Det er meget vigtigt, at I er opmærksom på, at der er streg under tallene. Nogen bliver forvirret over, at I for eksempel ligner L og så videre. Men det er billetkoden, den skal vi bruge lige om lidt. Men nu skal vi først oprette en bruger på npf.dk. Der skal oprettes en bruger til hver af billetkoderne. Så hvis jeg køber mange billetter, så skal det egentlig også oprettes mange brugere. Men normalt så kan jeg jo bare give billetterne til de forskellige deltagere. Men først her der opretter jeg lige en bruger. Og igen, jeg har speedet videoen lidt op. Og jeg har fået en mail. Den skal lige bekræftes. Og så er min bruger oprettet. Nu prøver jeg at logge ind, bare lige for at sikre, at alt det er kørt som det skulle. Og ganske rigtigt, jeg er nu logget ind. Næste trin det er, at vi skal have tilmeldt os til selve arrangementet til NPF 2016. Så ind på hjemmesiden igen, og så op i menuen og tryk tilmeld til NPF 2016. Kopier billetkoden ind eller indtast den, og tilknyt den til kontoen. Nu har vi simpelthen fået knyttet billetten med en sprogprofil på npf.dk, og det gør, at man kan tilmelde sig blandt andet grupper. Med en gruppe, det er valgfrit, om man opretter eller tilmelder sig til en gruppe, men hvis man er mange, der kommer sammen, så kan gruppelederen, altså personen som oprettet, vælge pladser for alle i gruppen, så det kan være en stor fordel i forhold til at komme til at sidde sammen med ens venner. Så nu prøver vi lige at få tilmeldt os en gruppe, der allerede eksisterer. Jeg har fundet en eller anden gruppe, og jeg kan så koden, så det er nok min venners gruppe. Jeg er hermed tilmeldt, og nu betyder det, at lederne af den gruppe, jeg lige har tilmeldt mig, kan gå ind og vælge pladser for mig. Så jeg vil ikke kunne selv vælge pladser, jeg vil bare kunne sidde og kigge på, at min gruppeleder vælger for mig. Men jeg kunne også oprette en gruppe selv. Så nu har jeg lige forladt den gruppe, jeg lige har tilmeldt mig. Og nu opretter jeg en gruppe selv i stedet for. Man kan kalde gruppen de, man har lyst til, og man angiver et kodeord, og det kodeord det skal deles med de andre gruppemedlemmer. Med det kodeord, så kan man tilmelde sig gruppen, og uden kan man ikke. Gruppen er oprettet, og nu kan de andre sådan set gå ind og tilmelde sig på den gruppe. Jeg har også mulighed for at nedlægge den igen, eller redigere, hvem der er medlem af den for eksempel. Det er kun gruppelederen, der kan det. Pladsreservationen åbner 1. september kl. 20. Vi har lavet en separat video, som kun omhandler det. Hvis du har gjort, som videoen her har vist, for alle billetterne, jamen så er du også klar til at vælge pladser, når pladsreservationen åbner. Jeg håber, at den her video den har givet mening, ellers så skal I velkommen til at hive fat i NPF.